don't want to stop, right? Really glad. This is Copenhagen Clarinet Choir. I'm very happy to be playing for you tonight in this very special place. I'm sure that you're all very happy you're not watching football right now and you're listening to this instead. We're going to continue with a piece about water, which seems rather fitting. So you can do 34 meter high water tower. So you should feel the humidity in the air. Thank you.
on my left is Jonas Engel. Maybe we'll clap at the end because it takes so much time. So I'll just go through everyone. We have Francesco Bigoni, Anna's Bank, Maria Dubro, and I'm Carolyn Woodman. This is Copenhagen Clarinet Choir. Thank you.
ikke starte lidt en tilst og snakke med dem. Jeg tror lige, at der er noget at sige noget der.
Thank you.
kommet. Thank you.
Thank you.
Her lige lidt update fra studiet. Det er meget varmt. Jeg er kommet lidt i gang. Jeg kan lige vise lidt. Her ser vi den oprindelige autocomputer, og det kører stadig. Den computer skal laves om til audiocomputer. Lige nu er det en VMix maskine, som kører det der software. Men jeg er ved at installere Cubase for at se, hvordan det spænder af. Der skal også noget lydkort software og andet på. VMix skal så over på den der computer. Senere, hvorfor jeg er kommet i gang, er fordi, at alle SDI-kablerne er ankommet. Det betyder, at jeg kan komme i gang med at få sat kabler i den der. Ja, som sagt, så skal der VMX på den maskine og se, om vi kan få det op at køre sammen med device der. Og capture kortene. Der er så to computere med, vi venter lige med den anden. Men som I kan se, er der i hvert fald 8 capture ind. Det skal spille sammen med den der og IU-devicet og de to computere, som skal have VMX. Men først skal vi jo have, det er den gamle VMX-maskine, og derfor så skal vi have VMX ud af den der, og så over på den anden, og så Cubase ind på den, og så skifte den ud med den der. Det er en længerevarig proces. Lydkortene skal også spille med den nye computer. Nummer 1 er at prøve at få det til at lykkes i dag, og så eventuelt også smide VMX over der. Om jeg får nået at hugge noget IO-system op, det tror jeg næppe. Men jeg er i gang. Jeg fik installeret Cubase på den computer. Og VMX over på den her computer. Nu har jeg sat et kamera til. Det er videomixeren. Og nu er det sådan, at jeg har fået tændt input-output-device til capture-systemet. Jeg har et kamera tændt derinde i optagerummet, og der går en ledning hele vejen herind til. Og nu sætter jeg den i et på input-device. Jeg ved ikke, om man kan se det. Det er lidt svært at komme til her. Kamera 1 sidder nu inde i IO-devicet ind på kanal 1. Så skal vi have gang i en ledning. To ledninger. Den skal ud af 1 og 2 her. Over til venstre er inputsene, og over til højre er outputsene. Og så sætter jeg ud af 1 der. Jeg smed ud af IU-devicet og ind på kanal 1 på den her. Og til synligheden så ser det altså ud som om, at det allerede er blevet initialiseret. Hvilket er en god ting. Så skal vi lige have det andet kabel. Og det skal så ind i 2, som skal assignes fra 1. Den skal ud af 2 her. Og så ved jeg, at kanal 1 er lige i det her tilfælde ind af den der. Det er lidt ulogisk, men nu er det sådan, bare sådan. Der. Så skal vi herned og sige source. Nu er det første gang, jeg skal rode med det her, så jeg ved ikke, hvad jeg laver. Men source 1, destination output 1. Det ser til synligheden fint ud. Nu trykker jeg lige på 2. Den skal input 1. Input, der skal, jeg skal have fået den her til at sige input 1 også der. Sådan der. Assign to output 2.
input, output. Ja, den er saftsusme, som den skal være. Input 1 til output 1. Input 1 til output 2. Ja, det fik jeg så klaret. Det, jeg så skal have sat til, det er input 2 skal til output 3. Input 2 skal til output 4. Nå, den, fordi den skal have input source. Et så et skal til et et skal til to. To skal til tre, og to der. Skal til fire. Et. Nå. Et. Og nu går de alle sammen til fire. Det var jo ikke meningen. Et. Skætse. Et. To. Skat. Der skal stå input 1 der.
Her ser det rigtigt ud, at jeg skulle lige tænke lidt. Hvad betyder det? Det vil sige, jeg kan... Kamera 1 går ind på kanal 1 på EU-devicen, går ud af 1 og ind på 1 der, går ud af 2 og ind på 1 der. Og nu vil jeg lige være sikker på, at det er det rigtige signal, vi ser her. Så jeg slukker den lige, og så tænder jeg den igen, for at være helt sikker på, at det signal, vi får ind, er kamerasignalet fra EU-devicet, og det er det.
så har jeg både sat op, så har jeg sat IO devicet op på kamera 1 til både den og til den. Så skal jeg have sat et kamera op til kamera 2, altså ind på kanal 2 på IO devicet ud af 3 og 4 på IO devicet ind der og 2 der. Godt spørgsmål. Jeg skal lige hooke et kamera op derinde. Nå. Jeg har sat nogle flere kabler i. Et går til 1, 2 ud. 2 går til 3, 4 ud. 2 ind, 3 ud, går ind i den der, og det kommer også der, som kamera 2. Nummer 4, ud, går ind i der, men jeg kan ikke få den initialiseret her, ja, det må jeg lige, det er måske noget med det der kort og nogle driver og nogle setting på det der. Det ved jeg ikke lige, hvordan jeg skal gøre nu. Jeg har også kigget lidt her i de der settings. Jeg skal også have sat det til 4K, men det skulle ikke have nogen betydning, at der lige i øjeblikket står 1080p. Selvom jeg gerne vil have det op i Ultra HD, altså 2160p, men jeg skal lige have læst noget manual og installeret noget software, der hører til den her ind på computeren, sådan så jeg måske kan noget yderligere. Jeg kan ikke, lige umiddelbart kan jeg ikke finde ud af, hvordan jeg skal sætte de der resolutioner der. Men nu har jeg prøvet 1080p ind og på Capture, og det burde have virket, og det gør jeg læser ikke. Så ja, lidt mere study af hvad der skal til, men alligevel, first try, so far, so good. Nu tror jeg, at jeg vil holde i dag, for jeg skal ud on location, og jeg skal have til at forberede kamera og så videre, så, og ud på optagelse. Så, enough for now, over and out.